Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med Hemlines strygelineal. Den har en masse smarte funktioner, og dem vil jeg lige vise jer her. Det er altså et materiale, der kan tåle varme. Op til 3 prikker på strygejernen kan den tåle, så der er altså ingen fare for at køre strygejernen direkte hen over linealen. Den har nogle gode udstansninger, som man kan tegne ned igennem linealen, og den har centimeter mål på begge leder og en 45 graders vinkel her tegnet op. Så er der nogle gode buekanter her, som vi kan bruge på en smart måde, jeg skal vise jer. Men skal du for eksempel lægge bukser op, jamen så kan vi lægge linealen ind og så sige, jamen skal vi have 3 cm opsømning, så har vi her 3 cm kanten, og så folder jeg sømmen op, så jeg rammer 3 cm stregen, og jeg lader simpelthen linealen ligge ind i opstrygning eller opsømning, og så kan jeg køre strygejernen henover, der sker altså ikke noget med min lineal. Og så kan jeg få en ensartet strygning hele vejen hen. Det kunne også være, at jeg havde brug for at lave markeringer, hvis jeg nu skulle sy et pyntebånd på. Jamen, så kan jeg bruge de her linjer til at tegne ned igennem. Simpelthen markere og bruge en tus, der enten forsvinder i vand eller bliver strøget væk. Men fine markeringer kan man lave her, så vi får et ensartet optegning. Og der, hvor jeg faktisk er allermest glad for denne her lineal, det er, hvis jeg skal sy gylp i bukser. Har du brug for at se en video om, hvordan man syr lynlås i bukser, så kan du se videoen her. Men det, der altid er udfordringen, i hvert fald for mig, det er at få syet den pæne stikning her. Det sving, det er bare ja, af en eller anden årsag lidt svært at få rigtigt. Og der har vi altså de buer her på linealen, så vi kan lægge linealen på. Og jeg lægger den på lige til, hvor sømmen er afsluttet. Og så kan jeg igennem, fordi linealen er transparent, så kan jeg lægge her efterfølgende mine streger op her til kanten på lynlåsåbningen. Og så kan jeg tegne her rundt, så jeg får den her bue tegnet op og får et ensartet sving. Og jeg kan selvfølgelig tegne hele vejen op, hvis jeg har brug for det. Men for mig er det især det her sving. Altså det kan blive skæv, og det kan blive spids. Men nu har jeg det helt rigtige sving her til min gylpbue. Og så er det bare lige over i symaskinen og sy efter stregen her. Så sådan får vi det rigtige sving på lynlåsstikningen ved at bruge den buede kant. De buede kanter er også gode at lægge ind, når man presser runde lommehjørner for eksempel, så kan man simpelthen lægge linealen ind og presse fasongen rundt her omkring. Så et dejligt værktøj, der bare gør, at vores projekter bliver endnu flottere. God fornøjelse.